POV-metoden består af nogle enkle regler for, hvad en god film skal indeholde. Og hvis du ikke er en erfaren filmskaber, er reglerne rigtig gode at følge, fordi de bygger på de vigtigste dele af filmhåndværket. Alle filmeksempler er lavet af børn og unge, der har lavet film i skolen som en del af POV-projektet. Her er nogle gode råd, der kan hjælpe dig med at lave en god film. I en film er det først og fremmest karakterernes ansigtsudtryk, der får publikum til at føle noget. Og det er reaktionen i karakterens ansigt, der fortæller os, hvad det, der sker i filmen, betyder. Og oftest er det vigtigere at se reaktionerne i ansigtet på karaktererne, end at se det, de faktisk reagerer på. Så husk derfor at lave masser af reaktionsskud, fordi de får publikum til at leve sig ind i jeres karakterer og i jeres film, og de giver generelt jeres film mere liv. Nærbilleder er på mange måder det mest effektive virkemiddel på film. Og klip mellem blikretninger Giv indtryk af dynamik og samspil mellem jeres karakterer. Klip mellem blikretninger er en meget effektiv måde at vise, hvad der foregår mellem jeres karakterer på film, så husk at bruge det. Det virker som regel godt, at man kan se begge karaktererne i en dialogscene, for så er det nemt for publikum at forstå, hvad der foregår mellem karaktererne. Det kan man blandt andet gøre ved at lave et overskulderns skud, hvor man ser over skulderen på den ene karakter og ser den andens ansigt. Film skal have en hovedkarakter, som publikum kan leve sig ind i. Når der er sket noget dramatisk eller afgørende for hovedkarakteren, er det en god idé at give vedkommende en alene scene, hvor karakteren tænker over det, der er foregået. For så kan publikum nemlig ikke lade være med at forestille sig, hvad der foregår i hovedet på karakteren, og på den måde lever de sig ind i vedkommende. Publikum til jeres film skal have noget varieret at se på, så de ikke keder sig. Når I flytter kameraet ofte og laver mange forskellige indstillinger af samme scene, får I mulighed for at vise scenen fra mange forskellige synsvinkler, og I får mulighed for at vise mange forskellige reaktioner. Det gør jeres film meget mere effektfuld, og I får meget større mulighed for at styre, hvordan publikum oplever jeres film. Derfor drop det dogne kamera og flyt jeres kamera ofte og lave mange forskellige indstillinger af hver scene. En film virker som regel bedst, hvis den er realistisk. For så er der ikke noget der forstyrrer publikum. Publikum opdager for eksempel med det samme, hvis et barn spiller voksen eller omvendt. Når I spiller, så prøv ikke at spille for meget. De fleste der ikke er uddannede skuespillere, har nemlig en tendens til at overspille. Så hvis I opdager at jeres skuespiller foran kameraet spiller for meget, så stop optagelsen og bed dem om at skrue lidt ned for spillet.